Yo, what up, det er der sådan her 80-97, her er det Pami her. Mike her ikke i dag. Jeg der har set med i en masse forskellige videoer. I ved, at nogle gange så er Mike med, andre gange er han ikke. Til jer nye serier, hvis det er første gang du ser med, så er det her min brors og min kanal. Nogle gange kan vi ikke få det til at passe sammen med vores skemaer, og så reagerer jeg selv. Men nu har jeg lige set, at Branko har smidt en ny single, der hedder Frihed ud. Jeg ved, at det her det er endnu en leak-sag. Den leakede for noget tid siden, og der hørte jeg lidt af den. Jeg ved ikke, om det er den samme version, eller hvordan det lyder. Jeg glæder mig rigtig meget til at høre den færdige, polerede udgave. Branko, Frihed, og det er Nicki Puyandé på beatet. Men jeg glæder mig sindssygt meget til at høre den i hvert fald. Bare blive ved med at spille med bror. Jeg har lige et opkald. Når de tager os frihed, når vi fast siger vi er der, ved du det for livet. Og min partner er vegetar, men han tog det stilet. Jeg skal se din mamma smil, det er min grund til at blive. Vi kan lukke min løver i, men... Sindssygt fedt. Det lyder rigtig godt, den her del af omkvædet her. Altså sådan, lyden er virkelig fed på det. Og jeg skal se din mamma smil, det er min grund til at blive ved. Det er fedt. Så han holder det ned for sine brødre, som har... lavet noget lort før han. Og det der med, at hans partner fik 12, har han ikke også sagt det på en anden sang, Branko? Jeg kan ikke huske, hvad det var for en, men han har sagt det der med, at hans partner fik 12. Før i hvert fald. Det er min brødre ind i vest, og min lille bror i blejdom. Jeg fik et opkald, og jeg tænkte... Det er til min brødre ind i Vestre fængsel, og min lille bror i blejdom. Hvad er det? Hvad er blejdom? Min bror, vi kunne fucking work med ham siden barndom. Jeg har ikke tid til show, jeg har ikke tid til at show. Vi er på en eller anden ting, og min young kids bliver det i år. Og du ved, at de ikke mangler noget, bror, fuld Louis Vuitton ind i gården. Så de har masser af Louis Vuitton på. Og hans Young G's er klædt i Dior. Lad mig lige sige, jeg kan rigtig godt lide første del af omkvædet. Der er der ikke trommerne med og sådan noget beat, de dropper ind, når han gentager det omkvædet. Det lyder rigtig fedt. Andet vers her. Jeg var 15 dage, jeg lavede min første robbery. For du ved, vi aldrig skulle mangle skøj, så de sidder og godt kan lide. Og du ved, de ligger, de der falder på os, men ikke nogen, de har mig. Og du ved, hun bliver forelsket, når hun ser en bimmer med en shot. Igen så har Branko nogle rigtig fine rim. Robbery, shotter i, hopper i, sådan. Det er ret fedt. Det var Branko, Frihed. Jeg vil prøve den her gang at holde det meget kort og præcist. Jeg synes, den her sang lyder rigtig godt. Jeg føler, at den kører lidt på automatpilot. Nicki Puyandé, han har lavet et beat, som minder meget om det andet, han har lavet før os. Branko har skrevet en tekst, som minder meget om noget, han også har skrevet før. Den er meget cool. Hvad synes jeg om det her? Er det fedt? Er det autopilot? Er det kreativt? Hvor er vi henne med det her? Kan de blive ved med det her? Jeg er sådan lidt... jeg er lidt spændt på at se, hvornår det der skifte bliver nødt til at ske.
væk fra den her formel her, væk fra det her automatpilot her. Men det her, det var Brankos første solo single, så det kan også godt være, at tanken har været det her med at få lavet en single, som var sikker. Der er ikke taget nogen vilde chancer på den sang her. Det handler om at bare køre den sikre stil. Han ved, at de fleste kan lide det. De kan godt lide den lyd her, de kan godt lide den her måde at lave et omkvæd på, alle de her ting her. Så nu slap han godt afsted med at lave hans første solosang, og så kan det være, der kommer noget, hvor han eksperimenterer lidt længere frem. Det håber jeg i hvert fald. Jeg er kæmpe stor Branko-fan, så jeg forventer også rigtig meget, når jeg lytter til ham. Men jeg tænker, at det her er en god måde at introducere nye fans til ham, og det er også en fin måde at slippe afsted med at lave mere af det samme, hvis det giver mening. Men ja, det var alt herfra. Igen, tusind tak for alles kommentarer. Det er rigtig fedt, at man kan læse de der kommentarer der, at I rent faktisk ser videoerne, og at I har en masse holdninger. I har en masse meninger til det, der bliver rappet om, til det, der bliver sagt i videoerne. Det er sindssygt fedt. Det er rigtig dejligt at mærke. Vi, eller jeg, er tilbage med en ny video meget snart. Datter Genier 8497. Peace.